Live-udsendelsen starter om 5 minutter. Så god fornøjelse til jer alle. Tak. Hjertelig velkommen til Hyggehjørnet her på Smil TV Aarhus. Din vært er i dag Jakob Aakjær Bang. Og i dag vil jeg gerne snakke om min hobby her, nemlig at tage billeder. Og jeg kan godt lide at tage billeder af solnedgang og solopgang og planter og dyr og af morgenen har jeg også taget lidt. Jeg kan godt lide at tage nogle forskellige billeder. Altså de billeder jeg har taget indtil videre, det er sådan lidt forskellige billeder. Jeg har taget nogle søer og nogle vandløb og sådan, ja, nogle pæne billeder har jeg taget. Og det kan jeg nemlig godt lide. Det er en af mine hobbyer nemlig. Og dem vil jeg gerne dele med jer derude. Og jeg vil gøre det i fremtiden, at jeg også tager ud og laver nogle film omkring naturen og mange andre ting. Men billeder tager en hel masse af, og dem vil jeg gerne dele med jer. Så der kommer lige nogle billeder, hvor det viser de billeder, jeg har taget, dem lægger jeg nemlig op her på videoen. Og hvis jeg ikke kan lide nogen af dem, så må I gerne kommentere på videoen. Det vil jeg rigtig gerne have, ikke? Så jeg vil lige præsentere billederne her, og de kommer nu her. Se med. Det var så billederne, jeg viste jer, og hvad synes I? Synes I ikke, de er pæne, og kunne I lide, hvad I så? Så kommenter endelig på hvad I synes, billederne. Det vil jeg kun være glad for. Så jeg har nemlig begyndt at tage en hel del billeder, som jeg vil dele med jer. Men husk endelig at del og like og kommentere. Endelig kommentere
på, hvad I synes om billederne. Det var alt, hvad jeg havde for i dag. Så tak fordi I så med. Og husk at dele og like og kommentere. Tak for i dag. Hej. Tak fordi I så med. Husk at del og like videoen, hvis I kunne lide det, I så. Og del også vores Facebook-side Smil TV Aarhus. Og synes godt om og følg os til både venner og bekendte og familie. Del endelig og like. Tak.